Kære alle, den antropocene tidsalder kaldes den tid, vi lever i nu. Antropos betyder menneske og henviser til, at menneskets indflydelse på jordens tilstand og fremtidig udvikling er blevet så gennemgribende og forandrende, at vi mennesker nu er en kraft på niveau med naturlige fænomener som vulkaner og storme. På den ene side virkeliggør den antropocene tidsalder menneskets dominans og kontrol over naturen. På den anden side associeres begrebet ofte med præcis det modsatte. Nemlig menneskets tab af kontrol over sit miljø og sin omverden. Og netop tabet af kontrol er meget sigende for år 2020. Det giver stof til eftertanke, og én begivenhed på et fødevaremarked i Kina har fået så stor indflydelse på vores samfund i form af en verdensomspændende pandemi. En pandemi, som på nuværende tidspunkt vi ikke kan se enden på. Vi kan til gengæld se tilbage på en lang periode med nedlukning, kontrolleret genåbning og her i efteråret igen fornyede restriktioner. Tiltag, som tilsammen har haft store konsekvenser for vores samfund. Vi har måttet renoncere på noget af det, som betyder allermest for os. Det, som binder os sammen som mennesker. Det, der giver næring som mennesker, nemlig samværet. Uanset om det er med vores familier, vores venner eller i form af det kollegiale fællesskab på arbejdspladsen eller på vores studie. Det gælder desværre også i aften, hvor vi ikke kan fejre den traditionsrige årsfest, som vi plejer. En højtidelig og festlig anledning til at samles i tusindvis for at fejre universitetets grundlæggelse og promovere æresdoktorer og uddele årets priser. Hånden på hjertet. Der var ikke noget, jeg hellere ville, end at vi også i år sammen kunne feste. Og netop særligt i år, hvor alle studerende og medarbejdere på fuldstændig ekstraordinær vis har formået at omstille universitetet til et virke og fungere virtuelt, da nedlukningen kom. Ved fælles hjælp og ved stor professionalisme har I fået det til at fungere. Covid-19 har ikke knækket universitetets virke, og selvom vi stod i en situation, hvor tabet af kontrol var en risiko, mistede vi den heldigvis aldrig, men evnede i fællesskab at forblive et velfungerende universitet. Det er derfor vigtigt for mig at udtrykke den største tak til alle. Alle, som har deres arbejds- og studieliv på SDU, for den fleksibilitet, arbejdsomhed og ikke mindst opfindsomhed, som der er blevet udvist og udvises for at få vores universitet til at fungere. Min tak går til underviserne, som skulle omlægge til onlineundervisning. Min tak går til forskere, for hvem betingelserne for at udøve deres métier ændrede sig markant ved nedlukningen. Min tak går naturligvis også til teknisk og administrativ personal, som hver eneste dag er med til at sikre, at rammerne for at drive universitetet er til stede. Og min tak går helt klart også til de studerende, som har accepteret en omkalfatring af deres hverdag, og som uden at kny er overgået til virtuel undervisning. Desværre er der stadig et stykke vej, inden vi alle er tilbage i vante rammer. Og det er forståeligt, at mange er bekymret over situationen. Flere studerende spekulerer over, om de nu også bliver dygtige nok, når dele af undervisningen aflyses eller omlægges. Og måske har I været ekstra nervøse, når I skulle til en mundtlig eksamen, og den skulle foregå online. Alligevel har I opretholdt gejsten, og det afspejler sig i jeres præstationer. Vi kan se, at I klarer jer bedre, eller mindst lige så godt, til jeres eksamener som jeres forgængere. Og til med har I vist, at I er i stand til at præstere i omskiftelige tider. Ikke nok med, at I har opnået uvurderlige kompetencer. I har og er igennem en dannelsesrejse, som giver jer et uvurderligt afsæt for det samfund, I skal ud og agere i, og hvor covid-19 har sat et fundamentalt aftryk. Det gælder ikke mindst på jobmarkedet, hvor pandemien har betydet katastrofale vilkår for nogle virksomheder, mens den for andre har givet momentum til fornyelse, innovation og vækst. Det gælder relationerne også mennesker imellem, hvor pandemien har styrket nogens fællesskaber, mens andre desværre har mærket konsekvenserne i form af ensomhed og isolation. Det er mit andet år som formand for universitetets bestyrelse,
Og for et år siden holdt jeg min første årsfesttale. Den handlede om universitetets arbejde med FN 17 verdensmål og de bekymringer, som denne strategi rejste både internt og eksternt. Det sidste halve år har i den grad anskueliggjort behovet for det arbejde, som vi sammen iværksatte på SDU. For i verdensmålene er fødevaresikkerhed samt varsling og reduktion og håndtering af nationale og globale sundhedsrisici udpeget som to af de mål, som vi skal arbejde med for at lave det til en bæredygtig udvikling. Pandemien har også tydeliggjort, at verdensmålene ikke kun handler om klimaet. De handler også om sygdomsbekæmpelse og strategier for, hvordan vi som samfund agerer, når et farligt virus udvikler sig på den helt anden side af jordkloden. Så lad det være en lære af denne pandemi, at vi alle er en del af et verdenssamfund, som har store globale udfordringer, der ikke bliver løst uden forskning og uddannelse. Sidst men ikke mindst vil jeg dedikere et stort tillykke til årets æresdoktor og prismodtager. Jeg havde den grad undt jer en højtidelig og festlig begivenhed i U45 på SDU. For I fortjener i sandheden fest. I kommer fra Danmark og resten af verden med hver jeres vigtige perspektiv på væsentlige problemstillinger, som bringer værdi til os alle. Tusind tak til jer alle sammen, og forhåbentlig på gensyn til fysisk velfortjent revanche ved årsfesten i 2021. Tak.